Hej og velkommen til. Ja, det er så anden gang, jeg lavede her intro. Anden gang, første gang, der havde jeg mutet min mikrofon. Det er lidt dumt. Jeg ved ikke, om den er for høj. Jeg leger stadig lidt med det. Det kan godt være, at den piker lidt. Det kan være, at den er lidt længere væk. Jeg kan måske lige skrue lidt ned i redigeringen ellers. Men vi er spillet Arena i dag. Og det er vi med Mr. Green Arrow her. Og det er det nye sådan, crew pack, som det vist hedder. Sådan, hvor man sådan, hver måned får et skin og nogle V-Bucks. Jeg er ikke sikker på, at jeg har fået V-Boxen endnu, men jeg ved ikke, om de faktisk kommer senere. Det kan også være, at jeg har fået dem, men ikke lige sådan kan huske, hvor mange jeg havde i forvejen. Men, ja. Jeg har ikke set The Arrow. Jeg ved, det er en meget populær serie. Og der er nok også mange af jer, der har set den. Og altså, jeg har set... Jeg ved godt, hvem han er. Jeg ved godt, han hedder Oliver Queen, fordi han er med i The Flash, som jeg har set. Som, det er så ikke en færdig serie. Jeg venter stadig på, at der kommer en ny sæson. Men, han har været med et par gange, sådan, crossovers imellem serier. Der er også nogle andre. Der har været med. Vi lander her. Så jeg ved godt, han er sådan en vigilante, som det hedder på engelsk. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder på dansk. Teltex-mand. Nej, det hedder det ikke. Sådan en, der tager... Altså, han tager dumme personer ud, men han kan godt gøre lidt voldeligt, så folk kan godt dø i processen og sådan ting. Hvor Flash, han er sådan lidt mere... Folk skal ikke dø. Ingen må dø. Den lama, den vil jeg have. Du lander der, jeg lander herude, så jeg siger det. Yes. Nu har jeg lige prøvet at skrue en lille smule mere ned. Det kan ikke være sådan, at det er for højt, jo. Ja, det er lige med at få sat dele op. Jeg har fået sådan en god XLR-ting. Jeg skal lige på, at det ikke folk har. Så der skal man jo lige... det hele til at fungere, efter at have sat alt muligt nyt op. Jeg må ikke have det inden nogenlunde. Jeg kan høre... Og ja, det skal jeg have gjort. Det skal jeg lige huske. Så de pissetjerne. Jeg kan høre, der spawner de der IU-guards-ting der. Og dem skal man nakke til sådan en weekly challenge. Som jeg igen har klaret off-cam, fordi... Jeg har lige lyst til. Ikke lige det sådan altid det mest spændende. Nogle gange er der nogle sjove challenges. Den gang er der bare rundt forskellige steder og finde ting. Så det er ikke lige så vanvittigt interessant. Okay, der spawner kun to. Nå. Ja, okay. Meget koster det egentlig upgrade. For det kan jeg lige gøre i arena. Der er ingen grund til at... 50. Ja, okay. Wait, kan du være her? Eliminate player. Er det ikke nyt, hun... Har hun helt nyt, hun skal være her? Oh. Okay. Hvor er der? What the fuck? Jeg hader sex. Fuck, den skader ingenting. Den lille attack, jeg har, den skader 50. Så jeg går, jeg mister et skud. Tror jeg. Mister to, mister et. Og så skader den bare. Nej, jeg skal bare bruge charge. Jeg skal da med sammen. Jeg har ikke set en charge i det game der, men altså... Ja. Nu finder vi en charge. Det var sgu lidt af et... moment. Lol. Ja, okay. Ja, det er også en ting med den her go så lærer man kan sådan sætte en ting til. Der er sådan en, der er indbygget, som siger... Som er rigtig, rigtig sjov at høre på. Og så kan man sådan selv sætte lyde ind, og så... Ved jeg, værsting er der sådan en, hvor der sagde uff. Og så snakker jeg med Bimse og sagde... Hey, hvad skal jeg have? Og så sagde han uff, og så... Okay, så tager jeg uff. Så må man bare huske at bruge den gang imellem. Det er sådan en god lyd, det er det. Så jeg skal lige have fundet noget andet også. Sådan, jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at bruge dem alligevel, men det er da sjovt nok at have. Ja tak. Jeg tager lidt der med. That's a lot of damage. Det er noget bedre end 50. Der går den skyder lidt langsommere, men altså... Den går, når den rammer. Der er sgu ikke så meget damage. Wait, jeg skal lige ramme os. Okay, glem at tage med den. Når man rammer godt med den... Så nøj... Ja, okay, det var ikke kønt. Det var, jeg skal have en SMG sammen med. Joink. Her var han. Hvad er det her for noget? Hvorfor er der så mange mennesker her? Er en mere der? Hvor er der sniperen? Den vil jeg have. Der var fandme mange mennesker, og der var ikke mange af dem, der havde sådan meget liv.
Hehehe. Nu vælger dem på at smutte. Oh. Det kunne have gået rigtig galt sådan noget der. Det. Men det gør det ikke. Det er godt. What? Selvfølgelig rammer han mig. Høj, det var ikke. Jeg glemmer altid, at jeg ikke... Ja, jeg skal gøre det der i luften. Høj, der er også en her. Hvad fanden? Hej. Det skal vi ikke lige være en del af lige nu. Fuck, jeg fik ikke noget. Der er en her. Hvorfor er der folk over det hele? Var der også en skud på ham? Du er syg ud med. Jeg er også syg ud, fordi jeg har ikke noget liv, men jeg skal bare videre. Getting in. Der er ikke AIs med i det her, er der? Fisk også. Det er fisk. Det er godt. Hvad er ikke nærmest body shot der? 140. Jeg ramte ikke engang alle skuden, tror jeg. Den skader virkelig meget nogle gange. Okay. Okay, det er fucking svært at track folk med det der jo. Jeg har ikke engang en masse til det her, eller? Det var ikke kønt. Det var... Altså, jeg fik en del kills, men det var ikke kønt. Det var det godt nok ikke. Hold op. Men jeg fik da masser af point. Jeg fik 17. Damage to players. Ikke dårligt, ikke dårligt, ikke dårligt. Det bliver nok ikke meget bedre end det. Men jeg tænker, det er lidt hurtigt at slutte allerede nu. Så må det slutte på lidt dårligere game end det der. Det er en kæmpe fejl hele tiden. At når jeg skal sætte en bouncer sådan på væggen for at hoppe videre ind i zonen, så kommer jeg til at bygge den forkert sted, og så tænker jeg, så løber jeg bare længere ind i zonen for at sætte en ny, i stedet for at løbe den anden vej. Hvilket jo er idiotisk. Men jeg fik mig heldigvis ikke dræbt, for jeg havde nogle shock splashes. Ja, men altså, det kunne ja. Ja. Det kunne have været... Sorry. Wait. Og der er to knogler deroppe. Der er tre den her gang. Wait. Jeg hader tech. Jeg har sagt det flere gange, og jeg bliver ved med at sige, at jeg hader tech. H-A-D-E-E. H. Jeg er noget stave. H-A-D-E-E. Ja, hvorfor siger jeg to E'er? Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gør. Det er en fejl. Og så spørger jeg nok, hvorfor drak jeg ikke det der Big Shield? Det er fordi, jeg tænkte, jeg ville lige skyde de der AIs, og så blev jeg nok ramt en gang inden, så jeg kunne lige skulle vente, poppe minimere, og så poppe Big Shield, sådan jeg fik fuldt efterfølgende. Men det kan jeg godt se nu, at det skulle jeg da ikke have gjort. Jeg skulle da ikke have drukket med det samme, altså. When you have no brain, but you want lama. Min lama. Jeg kan godt være, jeg ikke har noget våben. Hvad skal man bruge det til? Oh, Shilo. Oh, she did. Kan du lade være? Prøv at give for. Okay, altså jeg går ud fra, at det kan fortælle, at der kommer en bro, men det ligner et eller andet. Altså, det ligner øjne, det er et øje, og så sådan en mund, og sådan et. Og så... En hat? Eller monobryn, eller et eller andet.
Ved ikke. Det ser bare lidt sjovt ud. Jeg vil tænke ikke brug som det første i hvert fald. Han er ude og køre stærk ham der. Høj, det var ikke min AR. Gå nu der, tænk mig at kille. Der er ikke nogen skud i den her. Lige eller hvad, nu skal jeg lige nakke den her først. Hvor fanden piste os? Sådan. Det var på tide. Det var fandme jeg ikke havde. Det var sgu kongen, det der. Det var ikke havde. Nå, det er dem her, hun åd måske. Nej, det var ham, der havde kål. Wait. Hun åd bare sin sidste fisk, så. Åh. Nej, han er begge gerne, ikke? Jo. Han skal bare reload den der fisk. Han er syg i hovedet, ham der. Ja, det skal jeg ikke være en del af lige nu. Du må lige vente. Have respekt. Vi lov til at heal. Du må tage APG'en selv. Gør du det? Fuck, jeg er syg i hovedet, jo. Folk, de er syg i hovedet. Han har også en gamer ham der. Men altså, I skal bare ind. Au. Okay, fair nok. Jeg skulle ikke give den APG. Jeg er ikke regnet med, at han vil gøre sådan der. Det må jeg indrømme. Åh, det er et boksekamp, det her. Så kom. Det er lidt ærger, man kan ikke se, når man har mistet liv. Ja, er du den shotgun, jeg gerne vil have? Jeg må lige, tak. Jeg synes, hun kommer og afleverer den til mig. Men den der shotgun vil jeg hellere have. Og hende havde en bounty på mig. Hvor fik hun den fra? Og den var selvfølgelig lang tid. Okay. Super. Det er jo meget fedt. Kom, hun er fladet væk. Det var ikke meningen. Hvad fanden er... Jeg troede, hun var gået for længst. Kæft, jeg fik et chok. Og kæft, hvor er det... Ej, den havde ikke fortjent, at jeg nåede hen. Jeg troede faktisk, jeg var på min A. Fuck, jeg fik et chok. Hvad fanden var det? En tomato, man. Jeg tror ikke, han spawner her, for der er ikke noget. Åh, oh, fuck, fanden da. Kæft, han var da snig igennem ham der. Medic er her ikke. Hvad med fisken? Han er nok taget. Eller død. Eller er jeg spawnet i kål? Så alle de her mønter her, du kan ikke bruge noget alligevel. Jeg tænker, at man kan upgrade fisken. Jeg tror i hvert fald ikke, at han er her. Nope. Nå. Lige selvfølgelig den vej. Jeg har ikke hverken bounces eller shockwaves eller noget som helst. Lige så der lige er noget under mig. Nope. Det bliver stramt. Der bliver jeg nok holdt. Eller... Det var faktisk meget heldigt at parkere en bil. Jeg tror måske, det var hans. Get snip. Altså, det er jo ikke en bue, men jeg rammer det også udmærket med en sniper lige nu, synes jeg. Så det er vel det tætteste, vi kommer derpå, tænker jeg. Vi kan slutte lag på et win. Ikke lige så godt som det andet. Fordi der fik jeg alligevel lidt flere kills. Her der fik jeg
Vil han en fin dans eller andet? Vi skal lige... Eller den der måske. Nå, jeg fik... 8. Ja, så det er en... Cirka lidt under halvdelen af det, jeg fik før. Så. Ja, ja. Sådan er det jo. Tutter på 19-20. Ja, det er jo ikke så dumt i forhold til, at vi startede på... Igen, jeg kan ikke huske, hvad vi startede på. Jeg vil skyde på 800 eller sådan noget. Så. Ja, tak fordi I så med på det video. Hvis I kunne lide den, og har lyst til at se mere arena i fremtiden, så smid den hjertens gerne et kæmpe like. Og så, ja, må I bare have en rigtig god dag. Og have et fantastisk 2021. Det bliver sgu lidt spændende. Vi håber, det bliver bedre. Monik. Ellers så bliver det lidt af et... Sidste gang. Ja, den er meget... Jeg kan meget godt lide den. Ja, undskyld. Kan I have det rigtig godt? Ej.